Kommunen i Nordgrønland. Vælgermøde. Vi starter igen. Partierne har skiftet deres kandidater, som har stået her sammen med os i aften ved panelet. Og vi går videre til næste spørgsmål. Birte Cirkussen har et spørgsmål i forhold til et spørgsmål omkring Ikarasarsuk ved Uummannaq. Jeg vil gerne spørge om, hvem vil arbejde for, at byggeriet prioriteres i bygderne? Og jeg har et spørgsmål. Ja, jeg har et spørgsmål i forhold til boligbyggeri eller byggeri generelt i bygderne. Hvem vil arbejde for at fremme det område? Det er nemlig således, at da jeg så blev færdig med min uddannelse og blev ansat ved kommunen og tog tilbage til min hjemby og skulle tildele sin bolig, men det har ikke kunnet lade sig gøre, fordi at boligbyggeriet har stået stille. Hvem vil arbejde for, hvornår vil man opleve og opnå, at der prioriteres boligbyggeri i bygderne, og hvem vil arbejde for det? Ja, vi havde en lille teknisk blip. Vi beklager. Ja, det var fra Ikerasak. Der var et spørgsmål. Birte Cirkussen har taget en uddannelse og tog tilbage til Ikerasak og skulle have haft en boligtildeling i forbindelse med sin ansættelse, men fordi at de ikke kunne få en bolig, så boede de i en vakant bolig. Hvornår og hvem vil arbejde for, at der prioriteres for boligbyggeri i bygderne? Den første har markeret sig nu, at der er nej. Spørgsmålet er, hvem og hvordan vil de opnå boligbyggeri i bygderne? Ja, sådan som det er i forhold til tildelinger, det er vi nødt til at lige at kigge på først. For eksempel de mindre boliger, altså for eksempel nu i Uummannaq er der 12, der skal bygges via 4 kommuner. Hvorfor bliver det ikke tildelt 3 nye boligbyggerier i hver by? Og det, vi skal prioritere, det er selvfølgelig også, at vi har sådanne yderdistrikter, at vi er fuldstændig fallit i nogle kommuner, eller kommunebyer. De områder, de større ansvarsområder, de skal viderebringes til kommunerne, og ansvaret skal være under kommunerne. Altså for eksempel, hvis vi får en kommunalbestyrelse 2 forskellige steder, så er der også en mulighed, at vi har 2 forskellige kommunalbestyrelser, således at de, der er i en bestemt by, at de så har mere føling med, hvad de har brug for. Jamen sådan som det er nu, så er vi for langt væk fra for eksempel Uummannaq, og vi har ikke bedre kendskab til, hvad de har brug for i Uummannaq. Hvad vi så gør ved det? Jamen altså, kommunerne og selvstyret skal medfinansiere. Vi kan ikke sætte vores lid til lappeløsninger. Det i sidste ende, de lappeløsninger, de ender i flere udgifter for kommunen. Siumut. Her er det tale om en arbejdskraft, der er vendt tilbage efter uddannelse, endt uddannelse, taget tilbage til en bygd for at arbejde. Ja, mit navn er Arne Petersen. Jeg er kandidat på vegne af Siumut. Ja, i forhold til Nordgrønland, så er der nogle byer, som har rigtig mange indbyggere. Eller, hvordan skal I sige det? Der er flere forskellige byer, og vi har rigtig mange bygder her i forhold til de seneste par år, at der er jo brugt det her i forhold til boligbyggeri. Et eksakt tal vil jeg ikke sætte på her i aften, men der har været
en del behov for boligbyggeri, men der har været begrænsede midler, der har været afsat siden 2017, så har der været nogle helt specielle omstændigheder, der har gjort, at vi har et efterslæb i forhold til boligbyggeri. Men i forhold til netop finansiering og i forhold til boligbyggeri, så vil vi fra Siumut også arbejde for en bedre tildeling af midler, også i forhold til boligbyggeri. Hvornår kan vi regne med, at for eksempel Sigurdsen har en ny bolig til rådighed? Jamen, det kan vi altså ikke stå og love her på stående fod. Der er arbejdsledighed, og der er også mangel på arbejdskraft. Der er mangel på arbejdskraft. Det er faktisk forhold, der gælder i dag, og det skal vi også lige have kigget på, før vi kan stå og sige, at hvilke løsninger vi har. Inuit Ataqatigiit, de, der har taget en uddannelse, efter en endt uddannelse, alle, der gerne vil returnere til deres hjembyer, jeres bosteder, det er en af jeres politik. Og I har i forhold til de her, der har taget en uddannelse, og som gerne vil vende hjem og give en bedre levevilkår for hjembyen. Hvad vil I gøre ved det? Jamen tak, Birte, for dit spørgsmål. Det er korrekt, at der for eksempel især nordkommunerne, så er vi nødt til at afsætte flere midler til boligbyggeri. Det er fuldstændig korrekt. Det, der er stor mangel på, det er de, der så sætter sig som kommunalbestyrelser og kommunalbestyrelsesmedlemmer. De tager altså ikke ud og rejser og taler med de forskellige bosteder og taler med befolkningen af de enkelte borgere. Det er det, der er et stor mangel på. Hvis jeg bliver valgt ind som kommunalbestyrelsesmedlem, så vil jeg kræve, at alle tager ud og besøger alle steder, byer, bygder og bosteder. Det er kun derved, at man kan opnå at få en forståelse af, hvad det er, der er brug for de enkelte steder. Tak. Adasut, hvad har I forestillinger for, hvad I vil gøre? Ja, vi fra Adasut vil for eksempel i forhold til boligbyggeri, der er vi allerede påbegyndt boligbyggeri i Ilulissat, og i forhold til de boligbyggerier, der allerede er i gang, og de afsatte midler, der er. Og de midler, der altså ikke bliver benyttet, de skal selvfølgelig benyttes hurtigst muligt. Hvordan vil I gøre det? Bolig- og byggefonden og de midler, der er i de forskellige bygge- og anlægsområder, de skal snarest ud og arbejde, og der skal bygges nye boliger. Demokraterne er enige i de ubrugte midler i forbindelse med Nordgrønlands Kommune og de forskellige byer og bygder, hvor faglært personale gerne vil vende hjem og arbejde for deres områder. Hvad vil I gøre for at gøre det færdigt? Det arbejde færdigt med boligbyggeri? Jeg vil for det første sige, at jeg ikke er enig i Nunatsiaq af vores kommune skal opdeles i to. Altså det, vi taler om her, det er boligbyggeri i bygderne. Ja, jeg prøver at nå frem til det. Vi er nødt til at benytte os bolig- og byggemidler. Også i bygder og mindre bosteder. For eksempel her i Avannaat Kommune, der er ikke større planlægning i forhold til ny boligbyggeri. Og derfor er der også i forhold til bygder, hvor der er nogle bygder, som er meget aktive og som er meget effektive. Der er stor mangel på, at der er bedre boligbyggerier. Der er heller ikke afsat nok midler til de områder, og i forhold til arealtildelinger, der kan de også selv være bedre til at planlægge, hvordan det skal struktureres. Det, vi taler om her, det er Birte Sigurdsens spørgsmål, som har efter endt uddannelse gerne vil vende tilbage til Ikerasak, til sin hjemby og hjembygd og
bosted og vil være med til at give sine kompetencer tilbage til det område, og som har boligmangel. Hvad vil I gøre ved det? Ja, det er et stort problem, især i Nordgrønland. For eksempel i forbindelse med ansættelse af faglærte lærere og lignende, der det er ikke længere tidsvarende i forhold til boligbyggeri, og de bygninger og boliger, der så bliver tildelt, de er altså heller ikke længere tidsvarende. Derfor er der i rigtig mange år nu allerede været mangel på en nøje planlægning i forhold til boligbyggeri. I forhold til de mange bygder, vi er jo her i Storkommunen Nordgrønland, der er 23 bygder, og der er flere og flere efter endt uddannelse, der meget gerne vil vende tilbage til deres bosted og hjembyer. For eksempel Birte Sigurdsen her, som efter endt uddannelse ikke kan få en bolig efter at er blevet ansat og gerne vil være med til at videreudvikle og komme tilbage til sin hjemsted. Ja, jeg er kommunalbestyrelsesmedlem. Det jeg altid har sagt i de 4 år, jeg har været, det er en af de ting, der igen bliver taget op, det er, at i forbindelse med Nordkommunen, så er der rigtig mange skævvridninger i forhold til, hvor mange boliger, der dannes og bygges, og i forhold til erhvervslivet, som udvikles, også i bygderne, som skal videreudvikles, som er utrolig vigtigt, at de bliver ved med at være levende og givtige. Der er rigtig mange områder, der er fabriksanlæg med mere, som bare står stille. Jeg er ikke med i teknisk udvalg. Der er Siumut, der Sut og andre, der har siddet teknisk udvalg. Der sker ikke en dyt. Altså boligbyggeri og byggeri generelt i bygderne, det har jeg været inde og prøve. Jeg har 65 forslag, som jeg har taget op. Og det er først nu her, lige op til valgkampen, at man så har taget det op, at nu vil man endelig gerne kigge på de forslag, jeg har lagt frem i kommunalbestyrelsens bord. Og det er først nu her, at man så begynder at arbejde med, at planlægningen skal udføres. Ja, vi har brug for faglært personale, også i byer og bygder, også i Nordkommunen, og derfor skal vi videreudvikle de vakantboliger og permanente boliger til de arbejdskræfter, der gerne vil vende hjem. Ja, tässä ullumikkuaningaasat pisaatitaasu naata kommuniani ineriartuutigissalluga mingarpaam taantusaasinnaarput orimininguida paggappun mulighed for flere at få tilført flere midler til udviklingen med hensyn til turistområdet og de er borgerne, der skal være med til at udvikle erhvervslivet. Og hvordan vil I være med til at hjælpe til at udvikle erhvervslivet? Snakker du om erhvervslivet her? Her er der snakket om, hvordan politikerne vil være med til at hjælpe at udvikle erhvervslivet. Og vi er klar. Os, der gerne vil udvikle erhvervslivet, hvordan vil I være med til at hjælpe at udvikle området? Demokratisk. Hvordan skal I støtte erhvervslivet? Det er meget støtteværdigt. For eksempel i Sydgrønland, der er der et stort arbejde inden for turistområdet. Og det er værdigt at tilpasse det til
Nordkommunen. Kommunen skal være opmærksom på at udvikle turistområdet og dygtiggøre medarbejderne i turisterhvervslivet og give støtte til dem, der gerne vil udvikle turismeerhvervet. Med hensyn til turismearbejde og med hensyn til udefrakommende arbejdskraft, der er det synligt, at de mangler at få støtte fra kommunens side. Hvordan vil de gøre det? Ved at dygtiggøre medarbejderne i turisterhvervslivet. For eksempel i Sydgrønland, som i Sydgrønland. Og de laver der er et stort behov for, at man får støtte erhvervslivet på mange måder. Spørgsmålet lyder på, at hvordan partierne kan være med til at støtte erhvervslivet, og der er hvordan vil Nunat Redonna hvad er jeres planer for at udvikle erhvervslivet? Det som bekendt, der er en stor mulighed inden for erhvervslivet. Og vi skal lave nyskabelse og få etableret en konsol som alle andre kommuner og samle erhvervsliv og innovation til sted, hvor der er at etablere vi skal udnytte alle vores muligheder og udnytte alle ressourcer, vi har for at forbedre økonomien. Som bekendt, der er man i gang med at bygge en udvidet lufthavn. Hvordan vil I være med til at udvikle erhvervsområder på det område? Kommunen skal ikke etablere disse virksomheder og med hensyn til erhvervslivet, men vi skal være med til at støtte dem og give muligheder for dem, der gerne vil have etableret og udvikle erhvervslivet. Og det skal vi give muligheder for fra kommunens side. Nunat Redonna var en council for erhvervslivet. Er I enige med det i Inuit Ataqatigiit? Nunat Kommune er mulighedernes kommune. Og der er en kommuneplan i alle bygder og byer fra kommunalbestyrelsens side, hvor man i samarbejde med bygdebestyrelsen udarbejder en plan fra Upernavik, Umanaqanak og kigge på muligheder, hvad der er af erhvervsmuligheder og prioritere opgaverne i samarbejde med de skal vi udvikle i samarbejde med alle sammen. Og nøje planlægning og i gang sætte opgaven. Der er folk, der gerne vil være med til at udvikle erhvervslivet. Hvordan vil I støtte på? Hvordan vi kan støtte dem? Man skal selvfølgelig servicere dem, der henvender sig til kommunen, uanset om det er turismeområdet, for eksempel
bare det område, at det er et stort problem, at her i Ilulissat, at med hensyn til både turisme, det er kommunens opgave at få etableret de havne, således at turistguiderne kan have mulighed for at sejle til og fra byen. Og Siumut, hvad har I af forslag med hensyn til udviklingen af erhvervslivet? Lufthavnen bliver bygget på nuværende tidspunkt, og med hensyn til fremtiden og de fremtidige virksomheder. Der er det vigtigt at servicere disse erhvervsdrivende på en fleksibel måde. Så hvis der er en, der gerne vil igangsætte en erhvervsliv, så er det vigtigt at blive serviceret på en fleksibel måde. Nordkommunen har store muligheder, Grana og de andre steder, og det skal man også støtte fra kommunens side, og naturen deroppe, det er en meget skøn natur, og vi vil gerne fra Siumuts side udvikle disse erhvervsmuligheder, der er. For eksempel hvis jeg gerne vil igangsætte en som erhvervsdrivende. Hvordan vil støtte også? Tak for dit spørgsmål lige fra Dasut. Med hensyn til de eksisterende virksomheder og de foreslåede etablere. Vi vil gerne etablere et sted, hvor man kan konsultere disse erhvervsdrivende og en rådgivningscenter for erhvervsdrivende. Det skal man etablere. Det er en vej. Ja. Nellrak. Med hensyn til udviklingen af erhvervslivet i Avannaat Kommune, hvis vi ser, hvordan vil det hjælpe til? Man ser, at Avannaat Kommune er mulighedernes kommune. Vi vil gerne. Der er mange bygder, som ikke har veje nok eller muligheder for etablering af erhvervslivet. Hvis det er inden for byggeriet, der er der mangel på rørlæggere og elektrikere og byggemedarbejdere, og hvis vi skal udvikle erhvervslivet, så skal vi fokusere på det område. Med hensyn til dem, der gerne vil igangsætte en erhvervsvirksomhed, hvordan vi giver så støtte om det. Vi har altid snakket om det fra Nellraks side, at der er en udvalg, som arbejder med disse erhvervsdrivende, og som man har mulighed for at give tilskud, og der er forskellige muligheder for tilskud for dem, der ønsker at igangsætte en erhvervsdrive. For eksempel, vi skal ikke bare kigge på dem, vi skal hjælpe dem. Det næste, der gerne vil stille spørgsmål, er Kleist, og vedkommende har spørgsmål om plejeforældre. Med hensyn til plejefamilierne,
Hvem vil gerne være opmærksom på, når de kommer ind i kommunen, sociale områder for, som plejefamilie. Det ville nok være bedre, at hvis man fik en støtte fra kommunen. Der er stor mangel på plejefamilierne. Og det er jo et stort problemstilling, plejefamilieområdet. Når man henvender sig, så er der en del barrierer, man skal igennem. Vi kan få det nærmere for plejefamilier. Tak. Tydeligt spørgsmål. Hvem vil gerne gøre vilkårene for plejefamilien bedre? Siumut, hvordan vil du besvare det? Tak for spørgsmålet. Jeg har snakket med en plejefamilie for nogle dage siden, og vi så også i nyhederne i går, at der er en problemstilling. Den problemstilling i andre byer, og jeg vil gerne sige tak til alle plejefamilierne, som varetager børn, der bliver anbragt uden for hjemmet, og jeg også selvområdet, kæmpe stor arbejde inden for området. Og det er rigtigt, at sagsbehandlingerne kan gå meget langsomt. Og vi fra Siumut samarbejder tæt med dem, der arbejder inden for socialområdet, med hensyn til at støtte plejefamilierne. Vi skal i samarbejde med hinanden, når vi kommer ind i kommunen, arbejde omkring om den problemstilling. Demokratisk. Hvordan vil I gerne være med til at arbejde hensyn til? Nu, vi hørte jo, at hun har problemer med at få støtte for vilkårene for plejefamilierne er vanskelige, og det ønsker for at få støtte. Og hvordan vil I være med til at hjælpe? Det er vigtigt at få etableret en socialborgmester og bedre udnyttelse af ressourcerne og midlerne inden for socialområdet. Vi har i mange år haft mangel på socialmedarbejdere. Hvis vi skal opnå vores mål, så skal vi kigge på os selv og kigge på, hvad problemstillingerne er i samfundet. Der er hospitaler. Der er 4.000 hospitaler om året i Grønland om året, og politimesterembedet har givet udtryk for, at vold i hjemmet har steget med 50%. Så derfor skal vi kigge på os i starten, for at, hvis vi skal få den problemstilling løst. Og vi har dygtige medarbejdere i socialområdet, men vi har en alt for stor problemstilling i samfundet. Hvordan vil I hjælpe plejefamilierne og give dem støtte? Det vigtigste er at kigge på os selv, samfundet. Medarbejderne i kommunen arbejder meget hårdt, og hvis vi kan forbedre vilkårene i samfundet, så vil vi gøre arbejdet for socialmedarbejderne meget lettere. Man kan ikke bare lige sådan at løse problemstillingen fra en afdeling af kommunen. Hvordan vil I der har man ikke behov for en social borgmester, men bedre udnyttelse af midlerne, de økonomiske midler. Nu
med hensyn til disse plejefamilier, som er i vanskeligheder, hvordan vi kan gøre deres vilkår bedre. Først tak til spørgsmålet, og jeg har fået præcis det samme spørgsmål i Norden, og jeg kan svare det på den måde, at plejefamilien, de skal komme i kursus, og der skal laves en handleplan for barnet, før man afleverer barnet til plejefamilierne, og sagsbehandlerne skal blive med at blive dygtiggjort, og således at samarbejdet bliver hurtigere. Vi er enige i, at for ikke at det skal gå dårligt ud over barnet, så skal man dygtiggøre plejeforældrene og lave en klar plan barnet, og der skal være dygtige medarbejdere. Det er de 3 veje, som vi kan gøre som vi kan arbejde med fra kommunens side. Inuit Ataqatigiit er enig i, at det er de 3 muligheder, der skal arbejdes med. Vi fra Inuit Ataqatigiit kan give udtryk for, det er rigtigt, at børn i Avannaata Kommunia, som bliver anbragt uden for hjemmet, det sker beklageligvis, og som bliver passet af blaffen. Det er selvfølgelig beklageligt, og problemstillingen ligger i, at som Inuit Ataqatigiit vil gerne få løst, at man skal først kigge på problemet i familierne, og kommunen skal lave noget planlægning med hensyn til at hjælpe disse familier, og der skal være en mulighed for, der skal selvfølgelig være en mulighed for at anbringe dem i plejefamilier, og plejefamilier skal selvfølgelig dygtiggøres. Og I er også enige i nogle rederne med hensyn til at dygtiggøre plejeforældrene. Man skal først kigge på problemstillingen i familien, i barnets familie, og man skal selvfølgelig dygtiggøre plejeforældrene og give dem bedre muligheder og mulighed for kursus og andet. Tak. At det synes, hvad har jeg forslag med hensyn til plejeforældre? Hvad kan jeg gøre for at gøre området bedre? Tak for spørgsmålet. Dem, der arbejder på socialområdet, de skal have bedre vilkår, og når de har bedre arbejdsvilkår, så påvirker det selvfølgelig serviceringen af disse plejefamilier, og når man har mindsket centralstyringen. Disse plejeforældre får bedre vilkår. Her er budskabet for eksempel fra et side, at det vil være lettere. Hvordan vil vi gøre plejeforældrenes vilkår lettere eller bedre? Først tak til spørgsmålet. Jeg mener, at man skal tænke på, hvor problemstillingen udspringer fra. For vi skal huske på, at medarbejderne i socialområdet arbejder hårdt, og vi skal ikke dømme, hvor vi fra Avannaata Kommunia skal erkende, at medarbejderne i socialområdet har det hårdt og har behov for at få støtte og få hjælp. Så derfor har jeg altid ønsket,
at vi skal i gang sætte byggeri af boliger uden for Ilulissat, så de har bedre boligvilkår. Og vi skal også kigge på, at der er nogle forældre, der har det vanskeligt med hensyn til økonomien. For eksempel, når man får... Her snakker vi om plejeforældrene. Og når vi kigger på plejeforældrene, familieudvalget og selv medarbejderne, de skal kunne holde møder dagligt og drøfte problemstillingerne og prøve at løse de problemer, man møder til dagligt. Og plejeforældrenes behov skal også høres, og det er et stort problem eller et stort opgave, man skal løfte, og det er det, vi gerne vil være med til at samarbejde om og gennem alle partier. Hvis vi skal servicere disse plejeforældre, så skal vi alle samarbejde om deres partier. Den næste, der stiller spørgsmål, er med hensyn til alderdomshjemmet. Jeg har af flere valgperioder spurgt ind til alderdomshjemmet. Der er flere, der er på venteliste til alderdomshjemsboliger, og vi er snart de næste, der søger om at få tildelt en alderdomsbolig. Når man besøger de gamle i alderdomshjem, så bor de i sådan nogle gamle bygninger, som ikke er egnet. Og selvom de har arbejdet længe i samfundet, så var det den behandling. Hvem vil gerne gøre vilkårene for alderdomsområder bedre? For eksempel altså i Uummannaq og Qaanaaq og i bygder, der er stor mangel på alderdomsboliger. Vi kan være med til at arbejde med det. Der bliver flere og flere ældre i Avannaata Kommune. Hvis man skal udvide alderdomshjemmet her i Ilulissat, hvad vil Siumut gøre ved det? Man tildeler boligbyggeri-midlerne i Avannaata Kommune, og vi kigger selvfølgelig på og er opmærksom på, at der bliver flere og flere, der bliver pensioneret, og det er vigtigt, at med hensyn til hele Avannaata Kommune, at dem, der har arbejdet i samfundet længe, og når de bliver ældre, det skal være lettere for dem at få tildelt en alderdomsbolig, og det er vi meget opmærksom på fra Siumuts side. Og det vil vi selvfølgelig arbejde videre med i den her valgperiode. Udvikle og alderdomshjem. Hvor hurtigt skal man udvide alderdomshjemmet? I går, der har jeg været i alderdomshjemmet i Upernavik, og der er nogle, beboerne er fra borgere, der har fået hjerteblødning og andet, og jo, det er kun de ældre, der bor i alderdomshjemmet. Vi skal lave en nøjeplanlægning af alderdomshjemmene. For eksempel i Upernavik, der vil det bygge en bygning til 19 millioner kroner til demente borgere. Hvis problemstillingen skal løses, så skal vi samarbejde med selvstyret på området og samarbejdes om det. For eksempel dem
der har hjerneproblemer, som ikke er ældre, som bor i alderdomshjemme, de skal kunne have mulighed for at have deres eget sted. De skal vi selvfølgelig arbejde med. De ældre skal bo i alderdomshjemmet, og dem, der har andre problemstillinger, de skal have deres eget sted. Der er ikke pladser nok til det gamle i alderdomshjemmet her, så hvordan vil Inuit løse problemstillingen? Det er rigtigt, at vi har en del opgaver i Avanat Kommune med hensyn til alderdomshjemmene. Der bliver heldigvis flere og flere ældre, og kommuneplanen, den skal udarbejdes af den kommende kommunalbestyrelse, og man skal udarbejde en nøje planlægning om at finde ud af, hvor man skal fokusere på som det næste, og ikke kun i Ilulissat, men også i bygderne. Der bliver selvfølgelig flere ældre i bygderne, og bygdeborgerne de vil selvfølgelig gerne bo i deres egen bygd. Og der skal man udnytte ressourcerne på en bedre måde, således at de kan have mulighed for at bo i deres hjemby eller bygd. Der er ikke pladser nok til de ældre. Hvordan vil I gerne løse problemet? Tak for spørgsmålet. Vi respekterer de ældre fra Adassos side. Det er på grund af dem, at vi er her i dag, og jeg er ikke i tvivl om, at alle partierne gerne vil samarbejde om problemer på området. Og vi fra Adassos arbejder med menneskerettigheder. Demokratisk, hvordan vil gerne løse problemer. Vi støtter udvidelsen af alderdomshjemme her i Ilulissat, og kommunen skal også lave en kommuneplan med hensyn til området, og det skal selvfølgelig være mulighed for for byerne og bygderne, og vi har prøvet at bemærke, at vi er opmærksom på, at der er behov for at få renoveret boligerne i bygderne, og der er det vigtigt at samarbejde med bygdebestyrelserne. For eksempel Oqatut og Ilimanak, der er der nogle afdelinger, der arbejder med disse områder, og de skal udvides til resten af Norden. Det er ikke kun når et menneske har levet i hele sit liv i bygden, så skal det selvfølgelig have mulighed for at bo der i deres, når det bliver ældre, og i stedet for bare at blive sendt til byen alderdomshjem. Vi kom til at springe ind på bygderne, men spørgsmålet lød på, at udvidelsen af alderdomshjemmet her i byen Naleraq, der er ikke pladser nok i alderdomshjemmet. Hvordan vil I gerne løse problemstillingen? Man kan selvfølgelig ikke komme udenom byggeri og under møderne. Der har man besluttet, at man frem til 2025 skal give mulighed for ældre, der give mulighed for ældre at bo i deres egen bolig, som der kan mere. Og vi skal selvfølgelig følge med i behovet for flere pladser i alderdomshjemmet,
Og jeg vil gerne nævne med hensyn til Upernavik, at det er planen, at byggeplanen for udvidelsen af alderdomshjemmet er for dyrt, når vi kigger på de ældre. Alle borgere, uanset hvor de bor, når det bliver ældre, så er man nogle gange nødt til at flytte dem til byerne, fordi der ikke er mulighed for at få hjælp i deres bygd, og det bliver ked af det, og hvor det er hårdt, og det er vigtigt at drøfte som det næste, at snakke og løse problemstillingen i bygderne. Nalarak, vi siger tak til dig. Og nu er vi ved at blive færdige med den anden del af udsendelsen, og vi starter igen om 10 minutter.